Hej, mit navn er Carsten Milling. Jeg er hypnotisør og hypnoterapeut. Og jeg vil gerne fortælle jer lidt om, hvad hypnose er for noget. Trance er en naturlig forekommende tilstand, som alle mennesker kan gå i. Det er noget, vi sætter os selv i. Når jeg hypnotiserer nogen, så er det egentlig bare dem selv, der bringer sig selv i trance. Jeg er med som vognstyreren, som terapeuten. Det er en rigtig terapeutrolle, man i så fald har. Det er klienten selv, der går i trance. Det er klienten selv, der laver det forandringsarbejde, som skal laves i forbindelse med en hypnosesession. Jeg vil godt give en hurtig demonstration af, hvad hypnose egentlig er, hvad hypnotisk påvirkning vil sige. Og til det formål har jeg et lille pendulforsøg, som jeg vil vise dig nu. Det her er et pendul, og det jeg vil lave for dig, er Chevreuse pendulforsøg. Og det går ud på er, at man placerer pendulet oven på papiret, bruger et øjeblik på at få det til at falde til ro, og så forestiller man sig, at pendulet kan begynde at bevæge sig. For eksempel begynder at bevæge sig op og ned, op og ned, op og ned. Og i og med, at man forestiller sig, at pendulet bevæger sig, så begynder det rent faktisk at gøre det. Og nu forestiller jeg mig, at pendulet kan begynde at bevæge sig sideværts i stedet for. Sideværts fra venstre til højre i stedet for. Og uden at jeg er klar over, at min hånd bevæger sig, så begynder pendulet nu at ændre retning. Og hvis vi siger, at det skal være med uret rundt i en cirkel, går der lige et øjeblik, så har pendulet indstillet sig på, hvordan man kører rundt og rundt i en cirkel, og udsvingene kan begynde at blive kraftigere og kraftigere. Når jeg laver Chevreuse pendulforsøg med en klient, så foreslår jeg klienten, at pendulet, som klienten holder, begynder at bevæge sig. Jeg siger, at pendulet begynder at bevæge sig op og ned, frem og tilbage eller rundt og rundt, og det gør pendulet så. Og når pendulet gør det, så er det fordi, at jeg påvirker klienten med hypnotiske forslag, om at klienten skal kunne se pendulet for sig, hvordan det bevæger sig. Og så sker der i virkeligheden det, at jeg overfører nogle forslag, som klienten accepterer. Forslag om, at pendulet bevæger sig. De forslag medfører, at små bitte impulser bliver sendt fra klientens hjerne og ned i fingerspidserne på vedkommende. De her små impulser får hånden til at bevæge sig i nogle små, bitte, umærkelige ryg. Klienten er ikke selv klar over, at hånden bevæger sig. Efter klientens mening er hånden bumstille, hvorimod pendulet begynder at fise rundt, som om det fik penge for det. Det, der i virkeligheden sker, er, at jeg stiller klienten nogle forslag, som klienten accepterer, og i det klienten accepterer forslagene, påvirker det klientens hånd, så pendulet begynder at bevæge sig rundt og rundt. Klienten er hele tiden ved bevidsthed. Klienten er i en let trance, men er ved bevidsthed. Og klienten kan når som helst sige, nej, jeg vil ikke acceptere det forslag. Han eller hun kan modarbejde mig. Han eller hun kan standse forsøget på et hvilket som helst tidspunkt. Og det gælder også ved rigtig hypnose. Klienten er hele tiden den, der er i kontrol med sig selv. Så det er ikke sådan, at man mister kontrollen, når man går i trance. Man har stadigvæk kontrollen med sig selv. Man bestemmer selv, om man ønsker at blive i trancen, eller om man ønsker at standse trancen. Man kan når som helst, både når man bringer sig selv i trance, eller når andre hjælper en med at gå i trance, så kan man når som helst bringe sig selv ud af trance, tilbage til her og nu. Man kan også vælge at blive i trancen og arbejde med de ting, som man er kommet for at få bearbejdet. Men uanset hvad, så er det altid en selv, der er ikke i kontrol. Man er stadigvæk fuldt ud bevidst, men samtidig er man også underbevidst. Det vil sige, at underbevidstheden kommer op på lige fod med klientens bevidsthed, så begge de to bevidstheder er til stede på en og samme gang. Så det vil være en fejl at sige, at når klienter går i trance, så mister de bevidstheden. For det gør de på ingen måde. De er fuldstændig bevidste hele tiden. De ved, hvad de laver. De ved, hvad der bliver sagt til dem. Jeg har bare som terapeut også fat i deres underbevidsthed og er i stand til at påvirke deres underbevidsthed med forslag, der kan hjælpe dem
til at lave det forandringsarbejde, som de er kommet til mig for at få hjælp til at udføre. Formålet med denne her lille demonstration var at vise dig, hvad hypnose egentlig er for noget. Hypnose er noget ganske dagligdags, hvor man er i stand til at hjælpe andre mennesker på en fantastisk og meget effektiv måde. Men der er ikke noget mystifystisk ved den. Der er ikke noget overnaturligt ved hypnose. Det er et ganske almindeligt dagligdags fænomen, som vi kan udnytte som hypnotisører til at hjælpe vores medmennesker. Og jeg håber, at det her lille klip har fået dig til at få lyst til at kontakte mig og høre, hvad jeg kan hjælpe dig med.